Nu har jeg åbnet appen her, og så, så er der to forskellige papirer. Når jeg tager den her over og scanner det ene billede, man kan se, min hånd er herinde. Man kan ikke høre det, men der er tekst, der er lyd på, hvor jeg fortæller, hvad det er. Det er en ananas, men det er ikke den, vi skal have. Så prøver vi at scanne den anden. Og her var den. Der var den lille abe. Det er sådan, og man kan jo gemme både video og billeder ind i det. Og man kan trykke to gange på skærmen, så kommer den op. Så skal jeg se, sådan der. Så bliver den fuld skærm.